Hej, mit navn er Torben Hjort, jeg indehaver Stackbird Video, og i dag vil jeg fortælle om dækbilleder. I skal lige kort vide, hvad dækbilleder er. Det er de optagelser, man lægger oven på en speak for eksempel. Hvis man har en person, man laver et interview med, jamen så lægger man nogle billeder og nogle optagelser oven på den her speak, som illustrerer det, han siger. Men tit kan det være svært at få inspiration eller finde ud af, hvad for nogle optagelser, man skal lave. Så inden man tager afsted, så går vi nogle gange ind på de her stocksfotos, hvor man typisk kan købe stockfotos. Det vi så gør, det er, at vi tager inspiration i de skud og de optagelser, de laver på stockfotos. På den måde, så har vi ligesom en idémappe på, hvordan vi vil lave nogle optagelser ude i marken. Det første her, det er jo en makrooptagelse af en hånd, der arbejder, hvor vi så har lavet en lille print på det, så vi kan se, det skal vi lige huske at have med hjem i kassen. Det andet, det er det her fugleperspektiv, hvor vi ser nogle mennesker, der sidder og kigger på nogle tegninger, og hvor vi får et andet perspektiv, end vi typisk ville have valgt, når vi står derude. Så vil man ligesom glemme, vi skal op på en stige, vi skal lave de her optagelser lidt mere ovenfra. Alle de her optagelser gør jo, at du får en dynamisk video, og bliver nogle lækre videofilm, du får lavet. Jeg håber, at selve speaken her var inspirerende for jer, når I skal lave jeres egne videooptagelser. Hvis I skulle have spørgsmål omkring videoer eller optagelser, så er I selvfølgelig altid velkommen. Og ellers må I have en rigtig dejlig dag derude. Hej hej!